Hvor er gældsåen? I sidste uge besøgte vores miljø- og fødevareminister Eva Kjer Hansen fra Venstre, en landmand, der døjede med meget våde marker, vandløbene, og her specielt gældsåen Øverstes løb i Haderslev Kommune, blev ikke vedligeholdt, mente han. Dokumentationen i form af fotos fik både minister og kolleger som pressen forvist i landmandens egen stue. Bagefter fik alle, også ministeren, selv syn for sagen, i det alle blev ført ned til gældsåen og forvist en ø, der var opstået midt i overløbet. Og derfor var en blandt mange årsager til højvandet, der rakte ud på markerne og gjorde dem ubrugelige. Landmanden mente, at enten skulle de selv igen have ansvaret for, at vandløbsloven blev overholdt, eller også skulle kommunerne gøres opmærksom på, at de har en lovmæssig forpligtelse. Landbruget har det ikke nemt i denne tid, og våde og ubrugelige marker er ikke med til at gøre det nemmere for dem, og der er slet ikke til at bidrage med at sørge for, at der også kommer grød på bordet i hjem. For andre igen, der er lønmodtagere og bor i byerne, er det naturligvis ikke nemt at sætte sig ind i sådanne udfordringer, men det er nemt at have en mening. For en led af en opringning fra miljøkonsulent Lars Brink Thysen fra Danmarks Sportsfiskerforbund i denne uge, der mente, at min videoreportage på YouTube fra ministerens besøg i gældsåen viste, at landmændene kun kæmpede for egen sag og ikke var særlig objektiv i fremstillingen af den manglende vandløbsoprensning. Og tog jeg selv ud i gældsåen i dag. Denne lørdag morgen er jo den sidste weekend, der må fiskes med stang og snøre på B-strækningen i gældsåen. Jeg er selv medlem af en af de sportsfiskerforeninger, der er med i gældsåsammenslutningen. Strækningen ved Bevtoft, både op- og nedstrøms, er lidt af en udfordring og ligner nærmest oversø i Jels. Træer og buskager gror og dækker flere steder nærmest hele overløbet. Resultatet bliver flere steder en helt ny profil for vandløbet. Et hold lystfiskere, der var afsted i to biler og stoppet for at kigge sagerne an ved Hjartbro, så nærmest ud som om de havde fortrudt køreturen. Er så meget grøde i vandet stadig her i oktober måned, at man næsten må betvivle, at der er skåret grøde overhovedet i denne sæson, på den strækning i hvert fald. Men selvfølgelig er der stadig et par steder, hvor der er frit vand og nemt at komme til. Og vi er jo heller ikke så mange mere om at dele vandløbet. Erik Ekvad Petersen, jeg er derude.